Hej igen, YouTube. Det er bare fordi, at det er nu det er bare en aften for mig selv. Jeg har bare lyst til at se TV. Hvad? Har jeg vundet? Wow. Okay, bare nu på min dør. Okay, hej. Hej. Du har fundet en telefon eller sådan noget? Du har fundet en gave? Wow, hvad har jeg vundet? Jeg ved det ikke. Jeg skal bare give den. Ja. Wow, tak. Hvad er det egentlig, man kan give? Jeg ved det ikke. Men bare sådan, der kommer med det. De glæder mig om det på mit arbejde. En iPhone! Hvor er den lækker. Er der batterier i? Ja, sgu da. Fedt, mand. Er der også tilhørende spil med det? Ja, sgu da. Fedt. Altså. Tusind tak først. Jamen, altså, ja, hej. Jeg vandt en iPhone. I love it. Jeg skal så se. iPhone 3. Lækker. Når YouTube. Nu hvor jeg lige så godt er her, så kan jeg lige så godt lige kalde min ven her. Schulz, kom! Jeg er lige bare, jeg kommer om lidt. Okay. Så laver vi lidt sjov. Nå, det var YouTube. Det er selvfølgelig godt. Nå, YouTube. Lige hvor vi er her, så kan vi lige godt spise. Og vi ses, for i den her